I came in like a wrecking ball. det bliver introet af sangen, det der. Det bliver pinligt. Nå. God gamle Miley Cyrus. Vi mangler faktisk, jeg har tænkt på det før, vi mangler sådan en introsang der. Den har vi nu. Noget luften til. Det bliver godt. Der er mig. Jamen, jeg kan godt sige, at når Lejre fraflytter, det er emnet i dag. Og hvad skal vi egentlig tale om, når Lejre fraflytter? Hvad agendaen? Først og fremmest, og nu tillader mig lige at læse lidt op fra den her skærm, så tager vi og behandler det første, hvad der leder til fraflytning. Det kan lyde banalt, men der er alligevel noget at forholde sig til. Det næste er sådan, hvornår er noget egentlig fraflyttet? Og så tager vi som det tredje og løber den klassiske situation igennem, hvor du som udlejer har modtaget en opsigelse fra lejer. Helt standardmæssigt, lejer skal bare videre. Hvor vi under den tredje vil løbe igennem blandt andet også det her med, om man har et eller andet procesfællesskab som lejer, om man kan sige op, ægtefælle, ugifte, samlevende, om det, hvad man gør i den her genudlejningsproces, hvad du egentlig må komme med under det af besigtigelse, når lejer stadigvæk bor der, og så videre. Og så kommer vi til reklamationen, og den er todelt i enkeltudlejere, så der maksimalt på fraflytningstidspunktet har et beboelses lejemål, ikke værelse, lejemål. Og så på den anden, som der er flere udlejere, der er også pligtigt til at afholde et fraflytningssyn, fraflytningsrapport og hele den klassiske seance. Så til allersidst, så taler vi om flytteopgørelsen, når det er, at det hele er gjort op. Man har som lejer formentlig, til de fleste tilfælde i hvert fald, indbetalt det, man i gamle dage ville kalde et indskud. Ja. Om hvordan at man gør det, hvad der kan være af komplikationer med det. Herunder blandt andet også noget for udlejers eget arbejde, hvis man ikke får det gjort på faktura. Og så vil vi kort tease for et andet afsnit, vi senere må lave, når parterne tvister, om hvad der så kan komme ud af tvist, hvordan det behandles i hvert fald. Ja. Men for at vende os til det første punkt på dagsordenen, hvad leder til fraflytningen? Altså nu har jeg skitseret indledningsvis, i hvert fald for os to, på vores, det som seerne så ikke kan se, at vi overordnet kan have med de situationer, overordnet i hvert fald med de situationer, der hedder opsigelse, om det er lejer eller udlejer. Vi kan have med ophævelse, om det er lejer eller udlejer. Og så kan vi have den lidt særlige situation, hvor det er, at der bare ikke synes at være nogen. Om de er løbet i nattens mulm og mørke, om naboerne ikke har set noget, hørt nogen, at du på din forbrugsudlæsninger på de fjernaflæste, som den er nu om dagen i hvert fald, så der slet ikke er noget forbrug. Hvad sker der egentlig? Er lejer bare væk? Og i den situation, så er det, at du har ikke nogen værelser, jeg har heller ikke nogen værelser. Så det vil være 3 måneder plus en løbende måned, hvis vi har en lejer, der siger op. Så kunne vi også have den situation, at vi som udlejere kunne være blevet jamen for den skyld, den behøver ikke engang at være uvenner. Det kunne også være en opsigelse til eget brug, hvis man er enkeltudlejer og ønsker igen selv at benytte det lejet. Det kunne også være en opsigelse. Det kan jeg så ikke, når det er igennem selskab, så jeg vil ikke kunne benytte den mulighed. Nej, men altså om ikke andet i hvert fald, på et tidspunkt, der boede jeg til leje i Odense ved en enkelt udlejer. Og der var det da, altså der kunne han da måske have gjort brug af den i hvert fald. Det gjorde det jo så ikke. Vi boede der, og det var en fin tilfreds med. Men enkelt udlejer kan det ikke også være det, når det er flere udlejere, så længe at han udlejer i privat regi og ikke igennem selskab, at så kan han godt kunne ville indflytte i lejemålet selv. Altså lige nu, der fanger du mig sidst på dagen i hvert fald. Altså jeg vil sige, en fraflytning til eget brug, som flere udlejere. Altså du er også undergivet en rimelighedsvurdering i det i hvert fald. Jeg havde en kollega, der fik det prøvet af ved landsretten for nogle år siden,
hvor at man havde så noget erhvervslejemål, man havde så noget bolig, og der var så en, der havde både bolig og erhvervsdelen, og uagtet at man godt kunne blive opsagt på erhvervsdelen, så havde man så alligevel lov til boligdelen, fordi den havde man indrettet sig i, og i den rimelighedsvurdering, så var det lettere for lejer at løfte, at det havde været mere rimeligt for vedkommende, end det var for udlejer. Så ja, jeg tror bare nærmere, at det er altid, som det er med så meget i en konkret vurdering. Ja. Men det er væsentligt at holde sig for øje, og det er noget, som jeg synes, der er lidt spændende nogle gange, det er den der situation, hvor at der er bare ikke, altså det der med, hvad leder til en fraflytning, altså der er bare radiotavshed, der sker ikke noget, naboerne siger ikke noget, der er ikke nogen, der ser noget. Og det er jo så desto værre, hvis det er, at du er udlejer bosiddende i Sønderjylland, og du har noget i Aalborg, kommer du ikke nødvendigvis forbi, og du kender måske ikke nogen naboer, men så får du måske forbrugsaflæst, og der er ikke noget forbrug, men du kommer ikke nødvendigvis til Nordjylland, fordi du bor i Sønderjylland. Ja. Hvad så? Er der ikke noget? Skal du til at gøre noget? Altså hvis der ikke bliver varmet op, så er der en større risiko for dannelse af skimmelsvamp over tid. Det bliver ikke varmet op, som det skal. Det kondenserer, det bliver fugtigt, det bliver til skimmelsvamp. Og der kan jo sagtens være varmet op, selvom lejer er fraflyttet. Og det er jo det næste. Ja. Hvordan er det så, at... Og så kan man sige, jamen så er det ikke i bund og grund ligegyldigt, så længe der bliver betalt leje. Det er vel derfor, at man er i det. Så man sige, jamen, og man kan sige, at jeg sidder i hvert fald ikke og nærstuderer, om folk de har forbrug eller ikke. Så... Nej. Men det er jo i hvert fald også det her med, hvad sker der så, hvornår der er noget så til en fraflytning i hvert fald. Og man kan sige, med den situation med, når der ikke er nogen aktivitet der, den kan vi jo tage i et senere afsnit, når vi så vil tale om, når man gerne vil have udsat nogen i hvert fald, når der er en misligholdelse. Der kunne også være, det er jo grundlæggende en misligholdelse, fraflytning i utid. De kunne også være fraflyttet folkeregisteradresse. De kunne ikke vise, at de var der, hvad ved jeg i hvert fald. Og fra man er gjort bekendt med, at lejer er fraflyttet til, at der skal afholdes fraflytningssyn. Den tager vi senere. Vi har et konkret eksempel, vi jo løber igennem som det tredje punkt på dagsordenen i hvert fald. Ja. Så den tager vi i hvert fald der. Men nu var det sådan, det med, hvad leder til det i hvert fald. Men de fleste scenarier er det, som vi har det tredje punkt på dagsordenen i dag, det klassiske, hvor et lejer bare siger op for at skal videre. Noget, som der så er væsentligt at have sig for øje, det er, at det, som vi taler om som det andet punkt i dag, det er den her situation, forhold, man siger, hvornår er noget fraflyttet? Og man kan sige, jeg havde den situation igen i dag på en udsættelse, at det var ikke at betragte som fraflyttet. Vi blev nødt til at have foden med. Hvorfor det? Der var ikke afleveret en nøgle. Jamen Søren, hvorfor er det så væsentligt for dig at få en forbistret nøgle? Det er fordi, Søren eller Allan, hvis du spurgte mig om det, at det er meget simpelt et lejeforhold. Det er et eller andet vederlag, typisk i penge, mod en eller anden brugsret. At du har den her lille lukkede lejlighed, rækkehus, whatever. At det er brugsret mod vederlag. Og det er meget simpelt, så hvis det er, at jeg ikke får nøglen, så har de stadigvæk brugsretten. Og det er derfor, at det er så væsentligt. Så man kan sige, altså hvornår er noget anset for fraflyttet? Jamen sædvanligvis. Der skal sikkert være nogen, der kan finde på noget undtagelse. Jeg har ikke stødt på den i hvert fald. Men at få den nøgle, altså nøgleoverdragelsen. Og det vi jo så kan vende os mod herefter, det er jo så den der situation, som det tredje ting i dag, vi vil vende i hvert fald. Det er jo så den der klassiske situation, hvor det er, at jeg har, en udlejer har, en lejer, der siger op. Ja, i forhold til det her med nøgleudlevering, jeg sidder bare lige og tænker på noget dokumentation, der måske kan gå galt i forhold til, altså hvis ikke det er systemnøgler, så kan man jo lave en kopi af en nøgle, og hvordan dokumenterer man, at man har modtaget den her nøgle, hvis nu lejer for eksempel har lavet en kopi og låser sig ind igen, jamen der må være noget dokumentation, der bliver lidt svært lige pludselig måske. Jeg kan godt følge dig. Altså sædvanligvis så må man have den procedure, der hedder sig, eller man kunne have, altså oplever det i hvert fald også ofte, at lejer siger, hvis det er, at man ikke har været personligt og afleverer nøglen. Hvis det er sådan, at lejer kommer personligt og afleverer nøglen på mit kontor, jamen så får de et stykke papir, hvor det er,
at der står, at de har været dags dato med den her nøgle til det her lejemål. De indstår for, at det er samtlige nøgler. En af mine sekretærer, der underskriver for det, at det er jo for kontoret, hvis jeg ikke er der. Hvis jeg er der, så skriver jeg under, og så skriver lejer under på det. Hvorfor er det en fordel for lejer? Fordi så kan lejer begynde at få tiden til at løbe 3 måneder plus den løbende, eller løbende plus en måned, hvis det er et værelse. Så får de klokken til at gå i gang. Der skal ske noget udleje. Og lige så meget 14 dage herfra, der skal du altså have gjort lidt eller andet gældende over for mig. Når hvis du, det tager vi senere, eller lige lidt. Men det er det, så kan man få klokken til at gå i gang der. Og hvis du så har den situation, du siger, jamen Søren, de har lavet en kopi af en nøgle. Nu afleverer de så, du har noteret, at de har fået 2 nøgler udleveret, og du får 2 nøgler, men de har faktisk lavet en 3. og 4. nøgle. Hvad gør du så, Søren? Jamen, vi kan jo aldrig nogensinde kontrollere alle tosser i hele verden. Man kan så sige, at der er jo så den mulighed, at lejer står for fornyelse og vedligeholdelse, låser nøgler i hvert fald, har den som vedligeholdelsespligt, når man aftaler andet. Så kan man jo sige, men er det nok? Altså, skal de skiftes nødvendigvis ved fraflytning? Hvad hvis lejer indbringer en sag efterfølgende, siger det er urimeligt, at der skulle skiftes, fordi der var ikke noget galt med det? Jeg har faktisk også en del lejemål med elektronisk dørlås, så der er jo ikke en fysisk nøgle at aflevere, kan man sige. Så der kan man ikke tale om, at lejer afleverer en nøgle. Nej, og hvad gør du så? Jamen, hvornår er det så? Sletter du så adgangen på dagen for deres fraflytning? Og der bliver det er jo faktisk lidt spændende det der, fordi hvordan kan de så aflevere deres lejemål? Så kan de jo så aktivt tilkendegive over for dig, at jeg vil ikke længere have brugsret til det her lejemål. Hvis de ikke gør det, så må du bede om en udsættelse, alt andet lige, for at være sikker på, at du ikke udøver en eller anden selvtægt. I hvert fald. Eller at man faktisk skal lave en eller anden formular, de skal skrive under på, at... Ja. Spændende. Ja, faktisk. Det var faktisk lidt spændende, det der. Ja, der var det lige noget. Det er sjovt, at vi kan få noget til at være spændende. Nej, men i hvert fald, at for så vidt angår, altså hele pointen med nøgleoverdragelse, at det bliver jo bare spændende i hvert fald, hvis det er sådan, at det udvikler sig over til at være digitale låse. Ja, lige præcis. Fordi hvor ender vi så henne i hvert fald? Altså, jeg har ved lejemål for nogle boligselskaber, hvor det er, at der bliver omkodet, men det er fordi, de så ikke har været med det, de så har til hoveddøren, eller et eller andet, eller at de har nogle nøgler, en eller anden, som jeg kan sige, min klient i de tilfælde, de siger, jamen, vi har ikke fået det der, altså de kan ikke give deres elektroniske, men de har for eksempel til kælder, eller et eller andet, eller sådan noget, det har vi ikke fået igen, og det er også en del af det lejet, så vi har ikke fået nøglen igen, så vi er ikke sikre på det her, jamen så er det jo meget simpelt, så må vi i fodretten. Og der kan man sige så langt, altså der har fodretten i Sønderborg været enig med mig i den antagelse indtil videre i hvert fald. Men det er da spændende, hvor digitaliseringen fører det hen i hvert fald. Ja. Det næste, det er så, som jeg har nået at tease for, da du så stiller spørgsmål, og fint gør det, det er også den her helt klassiske situation, hvor det er, at lejer siger op. Lejer siger bare op, lejer skal bare videre. Og der er det så, og det er noget, vi har talt om, at under det her, der vil vi komme forbi det her med kvittere for modtagelse, og faktisk om lejer kan sige op, kan der være en diskussion i. Ja. Så genudlejningsprocessen, særligt spændende i erhvervslejemål med mailer, det vil du også komme ind på, har vi talt om. Så selve reklamationen, så at sige, altså fraflytningssynet, eller den skrivelse, man sender, hvis man ikke skal holde et syn, eller holder et syn. Flytteopgørelsen til sidst til lejer, måske med noget modregning af noget indskud, og så vender vi lige kort teaser i hvert fald for, hvis der kommer tvist. Så når det er, at der er en lejer, der siger op, sender til dig, Allan. Hej Allan, jeg bor i Ribe Landevej. Jeg ønsker at sige op. Og måske skriver de, jeg vil bare sige op. Hvad gør du så? Eller de jeg ønsker at sige op, og jeg fraflytter på den her dag. Hvad gør du så? Ja, altså jeg har jo jeg bruger det der boligflow-system, og der kan man lige gå ind og så sende en bekræftelse på ophævelse. Så det er sådan ret hurtigt, en få skridt, og så får man lige skudt sådan en bekræftelse. Hvad står der i den så? Står der, den kan vi nok lige
få op på skærmen et eller andet sted, så jeg kan ikke i hovedet, hvad der står i den, men det er jo egentlig bare, at de har så lang tids opsigelse, og den er opsagt fra i dag, og ved udgangen af det. Det er jo egentlig meget fedt, for det her det er jo første led i at forventningsafstemme med lejer. Ja. Tag noget i opløbet nu i hvert fald. Det var faktisk meget fedt, de gør. Ja, fordi der er egentlig også ofte, at lejer så måske... Jeg har lige haft en etværelseslejlighed, hvor et lejer så vil opsige med 1 måneds varsel. Det kræver lige en lille dialog, fordi at lejer, der er altså 3 måneders opsigelse. Nej, for det er et værelse. Er det en etværelseslejlighed, men det er en lejlighed. Så det er rigtigt nok, havde det været et værelse uden bad og køkken og så videre, jamen så havde der været en måneds opsigelse. Men det her, det er en lejlighed, selvom det er en etværelseslejlighed. Så du har 3 måneders opsigelse. Okay, det er i orden, det vil være godkendt. Og så kunne man så trykke den der. Ja, man kan faktisk, vi kan gøre det, vi kan igen lægge en speciale ind om det her med definitionen af et værelse, definitionen af beboelseslejemål. Der er også en masse kildehenvisninger med, som er nørdigt det. Der sørger vi lige for at lægge det ind her, eller sådan noget. Ja. Fint, spændende eller andet. Fordi så er vi nået så langt i hvert fald, at nu er der som det første led bekræftet, kvitteret for modtagelse af den her. Og så er det så også ofte, at lejer så faktisk ønsker at fraflytte så hurtigt som muligt. Så samtidig med, så har de jo så 3 måneders opsigelse, men så forsøger man jo så som udlejer at få en ny lejer ind så hurtigt som muligt. Og når du siger man, det gør du? Det gør jeg, ja. Hvad gør du? Jamen altså, typisk så lægger jeg en annonce op med det samme, og det gør jeg umiddelbart efter, at bekræftelsen på opsigelsen den er sendt. Så som i step 2, det er at få den op på boligportal typisk, og der er også nogle Facebook-grupper med. Hvor godt virker det egentlig? Fordi det er jo en udbredt ting, Facebook, med de her lokale bygrupper eller sådan noget der. Ja. Hvad, altså, for det må jo være altså, lige ned i segmentet. Ja. Spot on. Altså jeg vil sige, at der kommer flest henvendelser fra boligportal, men der kommer altså også en del henvendelser fra Facebook, og det dejlige ved Facebook, det er jo, at så kan man allerede lige gå ind og finde og arbejde lidt med, jamen hvad er det egentlig for en profil, der henvender sig nu? Så nu er vi inde i og henvise tilbage til, når lejer flytter ind. Vi lige har haft det i hvert fald. Ja, det er meget sjovt. Se afsnittet, når lejer flytter ind. Ja, det var faktisk det sidste afsnit, vi havde her. Ja, det var faktisk meget sjovt. Der talte vi lige præcis om det der med, at du ikke kan se længere til næsetippen, så må du søge rundt om i hvert fald. Fordi nu begynder du at sætte genudlejningsprocessen i gang, og nu lægger jeg lige ind her, eller et eller andet dur, at der står, altså det er jo bare for eksempel i lejeloven, er der afgivet opsigelse, eller er det lejet af anden, eller skal det lejet af anden grund fraflyttet, skal lejeren give adgang til at bese det lejede. Det er det, du rigtig gerne vil benytte dig af for at kunne vise det frem. Ja. Lejeren fastsætter tiden herfor. Det bliver jo spændende at høre dig til lige om lidt. Den skal være mindst 2 timer hver anden hverdag på et tidspunkt, der er bekvemt for en besigtigelse. Denne kan kun finde sted med deltagelse af udlejeren, det kunne være dig, eller denne stedfortræder, når lejer ikke er repræsenteret. Altså alene i det her, altså, lejeren skal give adgang, og det skal mindst være 2 timer hver anden hverdag. Hvad har du haft af erfaringer med det her, med fremvisning, besigtelser? Jamen altså, jeg har faktisk ofte aftalt, at den interesserede og så lejeren, at de aftaler indbyrdes og hvornår det kan besigtiges, og jeg lige får besked på, hvornår det er. Hvis jeg egentlig har researchet den nye lejer, så er det ikke sikkert, at jeg møder op til den fremvisning. Det vil jeg nok ikke gøre. Og så hvis jeg synes, jeg har nok information, hvis jeg er i tvivl om, hvad det er for en person, så vil jeg møde op. Ja. Men så synes jeg, det er det nemmeste, at de
snakker sammen direkte, fordi ellers så bliver det sådan noget kommunikation 3 veje igennem. Og nogle gange en del kommunikation. Så. Okay, spændende. Fordi, altså noget der jo ligger i det her, det er jo lige så meget den her tabsbegrænsende del. Altså lejer har en interesse i hurtigst muligt, at du får det genudlejet. Sådan så det er, at man slipper fri for noget hæftelse, hvis man flytter allerede efter en måned ud af de 3 måneder. Og du har en interesse i at mindst tomgang. Så er der nogensinde nogen lejere, der har klandret dig for ikke at gøre det hurtigt nok? Få hurtigt nok en ny ind? Få dem frigjort fra hæftelse? Altså, jeg har været ude for flere gange, at jeg ligesom ikke har kunne finde en ny lejer inden for de her 3 måneder. Men jeg har ikke endnu haft en lejer, der så har stillet sig på bagben over det. Men jeg er også sådan åben om lige præcis, hvad jeg gør for at sørge for at annoncere og så videre. Så der har været fuld forståelse for, hvis ikke det lykkes. Det har jeg ikke prøvet en, der har været sur over endnu i hvert fald. Jeg har faktisk engang vundet sådan en sag i nævnet, huslejenævnet ved Odense. Personligt for mig selv. Nå, okay. Fordi han havde været en hat, en udlejer, hvor vi simpelthen positivt vidste, at han kunne udleje det en måned før, men han havde bare været en, hvad man nok ville kalde en dødsel. Og ikke få det godt til, om den lejer var klar, at sige, jeg skal ikke betale en måned mere, fordi at du bare har trosket rundt i et eller andet. Og det min huslejenævnet også, jeg havde ret i. Det var en meget særlig sag, det der. Meget særlig. Jeg skal noget helt andet. Jeg skal lige nævne, at der er også nogle gange det tilfælde, hvor at den her nuboende lejer så gerne selv vil finde en ny lejer. Og det går jeg som udgangspunkt ja til. Men at i sidste instans, så er det altså mig, der godkender den lejer. Så det er betingelsen for det. Fint. Jamen altså noget der er egentlig særligt, det er lige præcis det der. Fordi det behøver heller ikke at være sværere end det er. Og hvis der er nogen, nu er vi tilbage til noget, den her gatekeeper-teori, at der står en og siger, du kan godt lukke vedkommende ind, eller sådan noget. Jeg kan sige god for vedkommende. Ja. Og hvis du har haft et godt forhold, det giver dig super god mening. Hvis du har haft et godt forhold til den nuværende, at den næste i rækken, så er en, som de kan sige god for i hvert fald. Men man kan bare sige, at en lejer, der er interesseret i at fraflytte sit lejemål hurtigt, har jo ikke de samme interesser i at finde en god lejer, kan man sige. Så der kan jo måske godt være sådan lidt interessekonflikt i det. Og det er også derfor, jeg sådan melder ud, at det må du gerne, men det er mig i sidste instans, der godkender den lejer. Og hvis det er en lejer, jeg ikke vil have ind, så er det sådan, der. Ja, de spændende, eller i hvert fald en interessant problemstilling, det er den her, hvor det er, for eksempel da jeg læste i Odense, når det var, at jeg skulle fraflytte, faktisk den sag, hvor jeg fandt den der modne udlejer, hvor at der havde mig og min ekskone, vi havde delt på vores Facebook-profiler, at der var den her, simpelthen næsten forsøgt selv at være mailer i det der, ja. Hvor pænt det var, og hørte ham til, hvad man forventede lejen, det skulle være nogenlunde det samme, eller hvad det var. Jamen det skulle det ungefær. Om det var så fint, så kunne vi jo lave næsten altså en mailerlignende salgsopstilling, at sådan her hænger det sammen. Det er de her hårde hvidevarer. Det er så stort, og det ligger lige her. Lejen den vil være det her plus minus det løs. Fik jo tog en dag eller sådan noget, vi fået 200 henvendelser. Der var 50, der havde skrevet til os, sendte alle sammen videre. Så er det jo svært lige pludselig som udlejer ikke at tage imod bare en af dem. Det skulle da være underligt, at man så skulle bruge alle 3 måneders opsigelsesperiode, så når det var, jeg kunne sende 50 emner. Og så det var det, der at var det særlige i den sag, det er også sådan, at det var det, der forstærkede og fornævnede, at det var helt tosset det her. Ja, det er jo virkelig også ude i yderlighederne, og jeg ved så ikke om, det kan også godt måske være, der er en problemstilling i, hvis der er en enkelt... Nå, fordi at udlejer vælger jo selv, men det var bare at sige, jamen, hvordan kan det være, at du så lige præcis ikke vælger alle dem her? Ja. Det har der formodningen imod sig, at der ikke bare måtte være en ud af alle de her mennesker. Ja.
Og hvis det er, at du har sådan nogle helt særlige kriterier... Men hvornår er formodningen imod sig? Jamen det er jo det, der er særligt. Det er jo... Fordi at man siger, jamen Søren, du kan hoppe i havnen, pisse ved en sten, jeg er ligeglad. Jeg kommer ikke til at tage dine 50, fordi de er fedtet ind i dig. Det skal jeg ikke have noget af. Jeg vil have nogen, som der kommer til mig. Det er det, jeg vil have. Og det var lidt særligt, og der var det i hvert fald bare, at Odense så lagde sig op af at sige, jamen det er noget særligt, at der er så mange, der vil og kan. Og så vælger du en, der ikke er det, på det senere tidspunkt, da alt andet lige jo så har været desto dyrere for Søren hans ekskone i hvert fald. Det var bare særligt. Ja, Nå, men så nåede vi faktisk det lyder som om, at det virkelig har formodningen imod sig. Der nåede vi i hvert fald at træske rundt en del i genudlejningsforpligtelse for bolig der i hvert fald. Ja. Noget, der er så lidt særligt, det er jo i erhvervsregi. Der kan man jo mange gange have, jamen for den skyld kan man også have en uopsigelighed ved boliglejemål. Men det sker tit og ofte, at man får forhandlet sig i erhvervsregi til en eller anden uopsigelighedsperiode, fordi at udlejer gør sådan nogle investeringer, eller udlejer har favoriseret dig frem for en anden, eller hvad ved jeg. Hvor man jo så kan have en lang periode, hvor der egentlig bliver hæftet for en leje. Ja, og man hvad gør du i sådan en situation? Har du nogle uopsigelig i det, du... Ja, altså, jeg har jo lige ophævet lejemål. Du var til en udsættelsessag i... Bingo, forgårs. Var det i går? Forgårs, ja. Går? Nej, det var det ikke i forgårs? Jo. Nå. Men uanset, de havde jo 4 års uopsigelighed. Og det var jo så fordi, at de ønskede uopsigelighed fra min side. Og når man ønsker uopsigelighed fra en side, jamen så skal man jo gerne, så skal det jo gerne virke 2 veje. Så det var egentlig derfor, der var uopsigelighed hovedsageligt der. Hvad var spørgsmålet egentlig? Det var, om du anvendte det gør du så. Og så det næste, det er jo så det her med, men når man så har det, har man så stadigvæk en genudlejningsforpligtelse, en forpligtelse til at prøve at modvirke deres tab. Absolut, ja. Og så det næste, det er jo så, hvornår gør man så nok til at kunne opbære det i hvert fald? Ja, altså i den situation, der faktisk allerede inden det lykkedes at få lejerne ud, der havde jeg allerede var i fuld gang med processen i forhold til en erhvervsmaler og få lavet prospekt på det og få det sat til leje igen. Så der er jo en proces på 2-3 uger inden at det kommer online, så jeg tror faktisk det nåede at komme online til udlejning, inden jeg overhovedet har nået at få lejeren ud. Så. Og det er jo det der, så er man inde i det der med rimelig bestræbelse og søge for det genudlejet. Og der kan man sige, det gør du i hvert fald mere end rimeligt i hvert fald, ved at være så proaktiv, at det ligger der klar igen på dagen for udsættelsen. Ja, man kan sige som udlejer, medmindre man har med en meget, meget tung og pengestærk lejer at gøre, så har man jo også som udlejer interesse i at skynde sig så hurtigt som muligt at finde en ny lejer, så man ikke skal kæmpe med at få nogle penge fra en lejer, som jo ikke bruger, eller som ikke benytter lejemålet, og måske ikke... Ja, du kan ikke klippe håret af en skaldet. Nej, det er også det, så ja. Ja, det... Så det har man selv meget stor interesse i at få fundet i en fart. Ja. Fordi at det er jo sjovere at have en god betaler, der kan betale husleje, end en, der i det her tilfælde har jo vist sig at være en dårlig betaler. De var blevet ophævet, fordi at de ikke havde betalt husleje i en lang periode. Så. Og så er det ligesom med førstehjælp, så er det standsulykken. Ja. Det er første skridt, det er standsulykken. Altså de 4 faser i førstehjælp, godt, det er jo så ud. Og så er det derefter at prøve at komme videre derefter. Så er det livreddende førstehjælp. Hvad vil det sige? Det er at få en mailer på, og så kører det derefter i hvert fald. Ja. Førstehjælp og udlejning, det er meget af det samme. Det er, hvorom alting er, at jeg havde gjort mig nogle notater om, at jeg ville høre dig til forskellen også på boligerhverv i forhold til genudlejning. Altså i forhold til at komme videre til den næste. Ja, altså typisk så kan man sige, at boligudlejning, det er sådan som regel, hvis man har de rigtige lejligheder, der er placeret rigtigt og i en fornuftig stand,
og sat prismæssigt korrekt, jamen så er det jo typisk noget, der er en let omsættelig vare, men erhvervslejemål, det kan selvfølgelig også være let omsætteligt, men som hovedregel, og især hvis ikke det ligger helt rigtigt inde i centrum på den rigtige adresse osv., så kan det være noget, der er tungt at udleje igen. Hvor at det ikke er en halv eller en hel måned, det drejer sig om, men det kan måske være 3 måneder, eller 6 måneder, eller 2 år, det kan tage at få genudleje sådan et sted. Ja. Jamen altså, og det med alle de bemærkninger, så vil jeg tillade mig at sige, det var godt. God genudlejning. God genudlejningsbemærkninger, du havde der. Men for vi overhovedet når til genudlejningen, så skal vi lige have gjort krav gældende mod den fraflyttende lejer. Jamen sådan skal man altid gøre det. Det er i hvert fald en rigtig god ting at gøre, for ellers så er der kun dig selv til at tage det vedligeholdelsesefterslæb, som der sædvanligvis bliver efterladt i hvert fald. Men der er nogen, der har boet der ultra kort tid, og ikke har gået på gulvene, men fløjet på gulvene, og ikke har været der mere eller mindre i hvert fald. Der vil stort set altid være et eller andet i hvert fald. Jeg kunne bruge et halvt år på at skrive speciale om det, så det og køre retssager om det til stadighed. Så det kan jeg sige, det er der. Det store spørgsmål, det er jo i hvert fald indledningsvis, når vi taler om reklamation, det er jo så spørgsmålet om den her lejer, der har sagt op, i det scenarie her, vi er ved at rykke ud, er du da flerudlejer, eller er du enkeltudlejer? Og i den henseende, der er der ikke at forstå noget som helst omkring værelser. Det er et spørgsmål om beboelseslejemål. Altså det er rækkehus, det er parcelhus, det er fritliggende hus, det er lejlighed, det er grundlæggende alt andet end værelsesudlejning. Og der har vi så spørgsmålet, hvis du svarer ja på fraflytningstidspunktet, der har jeg mere end et beboelseslejemål, jamen så er du flerudlejer, og så er du pligtig til at holde fraflytningssyn, indkalde til det, udfærdige en fraflytningsrapport, og så sørge for, at de får en kopi udleveret på synet. Og hvis det er, at de ikke skal under på synet, fordi du skal jo være klar til at udlevere den på synet, så må du sende det til dem efterfølgende og få dokumentation for det. Den anden del, det er, hvis du kun har en enkelt på tidspunktet for fraflytning. Og der kan du godt være flerudlejer lige op til tidspunktet for fraflytning. Men hvis du på tidspunktet for fraflytning er enkeltudlejer, jamen så har du det privilegie, at du ikke skal gøre det i hvert fald. Og så skal du bare sørge for inden 14 dage, medmindre du har aftalt en forlængelse i lejekontraktens paragraf 11, så skal du sørge for inden for de 2 uger og have gjort dit krav gældende. Specificere det osv. Men det er nemmere at specificere en rapport, Allan. Og de rapporter, du laver, dem laver du digitalt. Ja, der er sådan et digitalt system, der hedder Move On, og det fungerer virkelig godt, hvor man går rundt med sin iPad og laver rapport derigennem, og tager billeder af lejemålet også med sin iPad, som kommer med i rapporten, og lejer underskriver med sådan en digital pind. Er det noget, du kan lægge en kopi op af, eller et eller andet eksempel, så de kan se? Ja, det kan jeg godt, ja. Okay. Så der kommer lige en... Ja, og når de skal skrive under, skriver de så under på, at de har modtaget, eller skriver de eventuelt, kan de eventuelt også skrive under på, at de også er enige? Altså, de gør faktisk begge dele, så de starter med at skrive under på, at de har været deltagende i synet, og de er enige i synet. Det er... de har deltaget på synet, det er én ting. Ja. Og for formuleringen er også, at man er enig i synsrapporten, ja. Okay, så det vil sige, hvis du har skrevet, at du mener, der skal males, der skal behandles gulve et eller andet, så står der også, at de forbundne udgifter med udbedring af det ene eller andet, de arbejder, der er skitseret ovenfor, at dem er de enige i, at de skal betale? Altså, jeg kan ikke huske formuleringen lige nøjagtigt, men jeg kan lægge formuleringen op, så den står på skærmen. Ja. Men det er grundlæggende de ting, som man skriver under på i første omgang. Så når man har skrevet under på det, så bliver den sendt øjeblikkeligt på mail, og typisk så har folk deres telefoner med, hvor deres mailer på, så siger vi, vil ikke lige tage din telefon op og tjekke, at du har fået en mail, og det tjekker de,
Jo, vi har fået rapporten nu. Vil du lige skrive under på, at du har modtaget den, og så skriver de under samtidig med, at de har modtaget den. Mm. Og man kan sige, indflytningssyn, det går altid gnidningsfrit. Der er der aldrig uenighed om noget, og folk skriver under. Der hvor at der kan opstå nogle tvister, det er jo typisk ved fraflytning. Så fraflytningssynet, og der er det jo så også typisk, at hvis ikke man er enige og vil ikke skrive under på fraflytningssynet, så vil man heller ikke skrive under på, at man har modtaget. Så skriver de heller aldrig under på, at de har modtaget. Mm. Så der er meget, meget stor forskel på. Noget, der faktisk er spændende, det er, at det kan jo konstatere på forskellige nævnsafgørelser, og det der senere også blev skrevet nogle juridiske artikler om, det er det, når det er en lejer på fraflytningssynet skriver under på, at de er enige med dig i, at der skal males et eller andet specifikt, der skal behandles gulve, sådan og sådan, de her specifikke rum, at der skal udbedres det her, de skriver under, de er enige i det, du har skitseret. Ja. Det der, for flere nævn, og det synes jeg efterhånden at være konsensus om, det konstituerer, det udgør en aftale, sådan så der er no going back for lejer derfra. Der er ikke noget at tviste om deri. Det eneste du så kan tviste om, det er hvorvidt, når du sender opgørelsen til sidst, om det er urimeligt højt, de arbejder, men ikke arbejderne i sig selv. Og der har jeg faktisk et sjovt eksempel på en lejer, det var på en 3-værelses lejlighed, og så vil, og der vil jeg så lige sige, at der havde der været nogle udbedringer, hvor at en bordplade for eksempel, der havde fået et hak, og så, jamen en bordplade, den koster måske en 5-6.000 at udskift. Den har fået et hak. Kan vi blive enige om, at hvis jeg skriver, at vi bliver enige om, at det er 1.500 kroner, vi aftaler for den skade, ja, det er vi enige om. Det var jo billigt for mig, i stedet for at skal have et skifte bordpladen ud. Godt, så skriver vi det. Det næste punkt, det her, det vil jo koste, den her loftplade, der er ødelagt der, den vil koste så meget at udskifte, vil jeg tro. Men den har fået et hak. Kan vi blive enige om, at det er en tredjedel af det, eller et eller andet? Og så har de egentlig noteret, så vi laver aftaler hele vejen ned der. Mm. Og der vil jeg lige skynde mig at sige, Preben, det var egentlig ham, Preben fra bogen udlejningsejendom, er ikke sådan den hedder? Jeg ved det sgu ikke. Nå, vi sætter lige en kado til ham. Ud. En kado til ham, ja. Udlejningsejendom. Nå, der kommer lige bogen, den kommer lige herop. Men det var faktisk ham, jeg beklager mig lidt til, at jeg synes, de der fraflytningssyn var svære nogle gange, og hvor han sagde, at det jeg gør, det er, at så aftaler vi egentlig, jamen det her, der aftaler vi, det kommer til at koste så meget, det kommer til at koste så meget, det kommer til at koste så meget. Og i det her tilfælde, da vi så var færdige, så siger lejer så, at men generelt var hun egentlig ikke enig i noget, så hun ville ikke skrive under. Og så siger jeg så, okay, jamen så har vi jo heller ikke de her aftaler, så vil jeg jo så slette de her aftaler igen på de her rabatter, kan man sige, du har fået på de her udbredningsomkostninger, så fjerner jeg dem, og så sender jeg simpelthen bare håndværker ud og lave det, og så får du sådan en regning på det i stedet for. Nej, jeg vil faktisk godt skrive under på det alligevel, så skrev hun så under. Så man kan sige, at men det er jo egentlig, jamen, fordi det er jo egentlig sjovt, det der. Det er jo egentlig, hvis I var blevet uenige, det er jo den samme afvejning, de sidder og gør sig ved huslejenævnen. Jamen altså, hvis du fik en helt ny loftplade, så ville det jo alt andet lige være nyere end den, der var der før. Ja. Du vil teoretisk, men også faktisk, få dig en berigelse. Du får en helt ny plade, så vil sige, jamen Søren, det ser jo anderledes ud end det andet, eller sådan noget. Ja, men hvis du får så spartlet den gipsplade og malet den til, så har du stadigvæk en ny. Nu går den bare i et med. Du har en nyere plade der. Det skal der være lidt mindre for. Og i øvrigt, så var det så lidt, der var beskadiget på den, så kunne man ikke have gjort andet end at udskifte det hele, eller et eller andet. Og så er vi lidt inde på det her med normal istandsættelse kontra ny istandsættelse. Ja. Fordi at, ja, du har lov til at udskifte pladen, men nu
skiller den sig jo helt vildt ud i forhold til de andre plader. Men du har ikke ret til i forhold til... Jamen, altså, hvis det er misligholdelse, så er du, altså, du har normal istandsættelse ved altså, hvis almindelig brug, fjerne de slidspor, der måtte være. Og så på den anden side, så har du misligholdelse, altså skadeforvoldelse, ødelæggelse. Hvis der er hakker, eller mærker, eller huller, eller et eller andet. Og lige for at præcisere, helt nøjagtigt i det her tilfælde, det var en troldtægtsplade, som man jo havde boret en skrue op i for at hænge lampe op. Og så i stedet for at gøre det i samling, så man kan se det efterfølgende, så gør man det midt i pladen. Ja, det er klart. Så det var for at finde en eller anden mindelig løsning på sådan noget der. Ja. Ja, det var fint og dejligt praktisk eksempel på at løse noget, der ellers kunne blive til en tur i huslejenævnet. Ja, og i det tilfælde her, og i det tilfælde her, der mundede det jo så ud i, at lejer faktisk egentlig godt vil skrive under på fraflytningssynet, hvor hun egentlig i første omgang havde modsat sig det. Så man kommer virkelig ud for nogle ting som udlejer, synes jeg, til de her fraflytningssyn, fordi at det er de mest mærkværdige ting, som man lige pludselig kan påstå, at det har jeg ikke gjort, og det er ikke mig, og det er ikke så slemt. Men det er også det, der er det særlige ved fraflytningssynet, fordi det er det tidspunkt, hvor parterne har ultimativt klarest modstridende økonomiske interesser. Ja. Det bliver ikke tydeligere. Det er også derfor, dengang, hvor at jeg arbejdede ved lejeorganisationer, da jeg var studerende, at der var det jo også sådan, at du mere eller mindre hed så, at du kender først din udlejer, når du er fraflyttet. Nå ja. Og tilsvarende er det jo så med... Du kender først din lejer, Og tilsvarende er det jo også på den anden side. Du kender først din lejer, når det er, de er fraflyttet. Ja, fra mit synspunkt, så synes jeg virkelig, at det er lejerne, der er urimelige der. Og hvad kan man gøre ved det? Jamen, det er jo det, som der var hele tanken, da man tilbage i 15 indførte obligatorisk syn. Jamen, det var jo tanken om, at når sædvanligvis sådan flerudlejer på fraflyttelsestidspunkt, var det også på indflytningstidspunktet. Og så vil du have en indflytningsrapport, som det er, at vi taler om, da lejer flyttede ind, det kan man genhøre det. Så har du en indflytningsrapport, du kan sammenholde med fraflytningsrapporten. Og det var det, der skulle gøre det så meget mere simpelt. Fordi det har man haft lige siden, at almenlejeloven trådte i kraft. Der har man haft indflytnings- og fraflytningssyn. Der har man faktisk også den krølle ved almene lejemål, at 14 dage efter synet, der skal du som almen boligselskab, der skal du sørge for at give et overslag, der maksimalt må stige med 10% i forhold til, hvad det er. Det er altså vigtigt at have sin udbud på plads. Hvad koster snedker, VVS'er, elektrikere, alt de her. Altså, det er bare for, der er skruen strammet endnu mere. Men for så vidt angår, altså i det private, der har man så den situation, at når du har været til fraflytningssyn, du har sendt den her elektroniske fraflytningsrapport, så når vi dertil, at der er så det næste punkt, der skal laves en flytteopgørelse. Og så kan man sige, hvornår skal den gøres? Hvor lang tid kan jeg egentlig vente, Søren? Så man siger, men det skal være inden for rimelig tid. Det man jo så har at holde op imod, så at sige, jamen det er sgu da elastik i metermål. Ja, det er det. Men hvor lang tid er det egentlig? Man skal nok ikke vente et par måneder, når man har sine ting. Man kan jo godt, så det kan godt tage noget tid at få tilbud ind fra håndværkere. Og jeg vil også sige, at der er jo kæmpe stor forskel på. Lige nu har jeg jo lige overtaget 1200 kvadratmeter, der bare er virkelig blevet misvedligeholdt. Og 1200 kvadratmeter og sætte det i stand igen, det tager altså noget tid kontra en etværelses lejlighed. Så det må ligesom også kunne komme ind i betragtning af, hvor lang tid at det skal tage for at lave en opgørelse. Der kan det kan jo være reguleret i erhvervslejekontrakt, sådan noget i hvert fald. Hvad gør man så? Men inden for privat boligudlejning, jamen så må man inden for rimelig tid. Det vil sige, hvad har vi så at løbe imod, Søren? Jamen, man har ultimativt en lejer, der kan påstå, at man har nu været så passiv. Man har både haft mulighed, og man har haft anledning til det, og alligevel har man ikke fremsendt noget, så man er ifaldt retsfortabende passivitet. Som siger, jamen, altså alle har muligheden for at sende alt muligt,
men jeg har ikke anledningen, før jeg har alle priserne. Og hvornår man kunne regne med, man havde det i hvert fald. Og jeg synes, jeg har set et eller andet sted, at 2-3 måneder anser man som rimelig tid. Når man begynder at komme i min verden ud over et kvartal, så begynder man skal godt gøre noget i hvert fald, og begynder at have noget forklaring på det i hvert fald. Man kunne sige, corona, det var et særligt tid i hvert fald. Ingen måtte se på noget. Alting skulle alligevel lade sig gøre. Du skal blive hjemme, men du skal ikke blive hjemme. Altså, det er jo lidt særligt, men på et eller andet tidspunkt, så bliver det jo også normalbilledet, og så indretter man sig derefter. Og nu er normalbilledet det, at der ikke er corona, og der ikke er nogen hindringer som sådan. Og hvad de skulle være, det kan jeg ikke lige komme på, ud over bare at være ærlig, eller hvad ved jeg. Der skal man skal se og få fingrene ud af et vist sted i hvert fald. Det, som der så nogle gange er lidt spændende, det er jo også den her betragtning, der er, at flere og flere, de studerer, og der er flere og flere, så derigennem også ugifte samlevende. Man går ind på Danmarks Statistik, det skrev også noget specielt, at grunden til, at jeg skrev om det, det var fordi, der på det tidspunkt jo boede mere end 1,2 millioner danskere til leje. Vanvittigt jo. Altså vi er knap 6 millioner. Det er mange mennesker, og det var kun stigende. Ja. Og der ligger en del ugifte samlevende. Så passer det med, at de studerer, og så flytter de fra hinanden. Hvem skal du så udbetale hvad til? Ja. Der står i lejekontraktens paragraf 1, lejemål, lejer, udlejer. Og så står der om i paragraf 4, at der er indbetalt et eller andet depositum. Hvad nu, hvis det er sådan, at der så er penge til overs? At de har sørget for at behandle det ordentligt. At de har sørget for at måske istandsætte det for inden. At det har været nogen, der behandler det ordentligt. Nu talte vi i sidste afsnit om, hvad du skrev, at det skulle være, at dig, der stod for håndværker i hvert fald. Det var udpeget udlejer. Hvad hvis man har gjort det selv, og det ser så fornuftigt ud? Nå, vi havde endnu en gang kameraproblemer, men hvor kom vi fra? Jamen det er faktisk, vi har nået lige at tale om retsfortabende passivitet, og så er der også den, der hedder så forældelse. Altså det ultimativt 3 år, men så er du længe ude i noget passivitet der i hvert fald. Ja. Så den skal se at få fingeren ud af et vist sted. Det der også, og som jeg også kan lægge noget op på, det er det her med ejers eget arbejde. Hvad nu hvis, at du selv personligt udfører arbejde, du selv personligt maler, du selv personligt lapper hul i gipsvæggen, du selv personligt rydder op, du selv personligt bortskaffer osv. Find selv på ting. Der Grundejernes Investeringsfond, de har i hvert fald lavet, hvad det er. De finder deres satserne ud fra det, de kalder gennemsnitlig nævnspraksis og retspraksis i hvert fald. Der sørger vi også lige for at lægge de aktuelle satser op, så man kan se, hvad det er, de er. Ja, der kan man søge på ejers arbejde. Fedt, dem vil jeg gerne bruge også i forhold til, hvis man har ansatte, som man så bruger, så er det samme takster, man bruger der, eller hvad? Jamen, fordi, altså, der er jo forskel, fordi hvis det er, at det er sådan, at du sælger dine egne arbejder, altså du sælger dine ansattes arbejder. Altså en rengøringsdame, som er ansat i selskabet og er ved at gøre det her lejemål i stand igen, når så at jeg skal lave en opgørelse, hvad skal jeg opgøre hendes timeløn til? Jamen det er jo spørgsmålet, om den skal være med eller uden moms, hvis du sælger hendes arbejde i hvert fald. Ja. Men det er i hvert fald, og hvis du gør det, så er vi jo noget andet. Den er møntet på den situation, hvor det er, at jeg, dig, en eller anden udlejer, selv gør det. Ja. Selv gør det. Ja, det er bare fordi, jeg har jo den der aktuelle situation med rengøringsdame, der lige nu er i gang med at sætte, og som er ansat direkte. Jamen så vil jeg momse hendes arbejde. Jo, men det er mere med, hvad taksten skal være. Altså, skal det bare være hendes timeløn, og så plus sociale omkostninger, og så det? Eller er der nogle deciderede takster, man skal... Altså man kan sige, du kan jo som udlejer også indregne en avance, ligesom hvis det var en håndværker, der gjorde det, hvis du sælger ydelsen. Nå, er det rigtigt? Jeg har jo prøvet at skud ud til en stor odenseansk udlejerkoncern, der også har lejemål i andre større byer, så kan man selv gætte sig til, hvem det er. Jeg kan godt lide Odense Boldklub, og der er de store sponsorer ude, så kan man gætte sig til, hvem de er. Det passer med, at jeg på et tidspunkt skulle fraflytte lejemål i Odense,
Og der kiggede jeg simpelthen ned til dem og sagde, jeg har fået tilbud fra en maler på det her. Så, så synes jeg, de skal gøre det, fordi vi kan ikke gøre det til samme pris. Ja. Hvordan kan det lade sig gøre? Jamen det er jo fordi, at de har deres egen håndværker, de sælger også. Så man kan faktisk lægge en avance, så i det tilfælde med hende, rengøringsmor der, så kan jeg lægge en avance oven i hende. Ja. Og så kan man jo så sige, jamen så er det jo den der, og ultimativt og altid, så bliver det jo så censureret, det bliver bedømt ved en eller anden tvist, hvis det er det så en urimelig høj timetakst. Jamen hvad koster en rengøringsdame? 400 kroner? 500 kroner? Nej, ikke Tønder. Jamen det ved jeg ikke. Jo, inklusiv moms. Inklusiv, okay. Ja. Jamen det er det. Ja. Hvor er vi henne i hvert fald. Og så kan man sige, jamen ultimativt, er det rimeligt eller urimeligt? Og inden for erhverv, er det billigt eller ubilligt? Ja. Det betyder det samme som urimeligt. Så det noterede jeg mig i hvert fald også lige, at vi bare lige skulle vende i hvert fald. Og så afslutningsvis, når det så er, at der er fremsendt flytteopgørelse, der er modregnet eventuelt depositum forudbetalt leje, jamen så har man altså også den situation, at så kan der komme en tvist ud af det. At så begynder lejer lige pludselig at sige, at det er urimeligt eller et eller andet. Og det er så noget, vi vil tage op i et senere afsnit, om når det er parterne tvister, hvor vi kommer til at tale om boligretten, om huslejenævn, for de almene beboerklagenævn, for de almene der er også noget kommunalt tilsyn, og der er masser af andre spændende ting. Grundejernes investeringsfond for så vidt angår, når det er, at man ikke som udlejer, det kunne være dig, ikke efterlever en huslejenævnsafgørelse. Og så kan du blive indberettet, og så kan du, hvis det er, at du ikke efterlever flere, over tid risikere at miste retten til at må eje og administrere på udlejningsejendommen. Godt. Det var det, at vi hurtigt i dag kom forbi, hvad leder til en fraflytning, hvornår er noget fraflyttet, så det her med nøgleoverdragelsen, og så løb vi et eksempel igennem med, når det er en lejer fraflytter. Altså simpelthen siger op helt sædvanligvis, og så vil vi tage i andre episoder, når det er, at man skal tviste, når man tvister som parter, og så vil vi jo også tage andre spændende ting, som det er, at vi venter i dag, med når det er med ophævelse og opsigelse af lejer, hvis det er, at de er træls, hvad ved jeg. Det var det for mig. Jamen, så tror jeg faktisk, det lykkes i dag at holde den lige under en time. 53 minutter ser det umiddelbart ud til. Nemt. Det er en ny rekord. Yes. Fedt. Men mindre vi lige kan brænde 7 minutter af på. Vi kan brænde alt muligt af. Vi kan brænde og lave en outro. Nej, sæt det eller andet på. Nu skal vi væk herfra. Godt. Tak for i dag alle sammen. Tak for i dag. Nu er vi hjem og spise. Moin. Ja, moin.